Hej, velkommen til gruppe Hyundai's video omkring studietur i Trier. Vi kommer hurtigt afsted. Lige indtil vi når til Vejle, hvor vi punkterer. Vi må ud med den røde trekant, gule veste på, og så få skiftet det dæk. Det går på rekordtid, cirka 15 minutter. Es ist ja schön, mein Freund. Wir ist hier unterm Luft in zum Deck. Vi skal selvfølgelig også huske at få strukket vores ben og lave aktiviteter. Som I kan se, er vi allerede godt i gang med sammenhold og samarbejde. Men vi skal videre. Vi når til Trier og har lidt problemer med at finde ud af, hvor det er, at vi skal være henne. Endelig lykkedes det, og alle sammen er træt, så vi takker af for i dag. Så vågner man til sådan et fint syn af sådan en. Den skulle vi desværre ikke med. Vi kører op til Hochschule Trier, hvor vi skal møde vores tyske venner for første gang. Her får vi så noget teori omkring tilpasset idræt og bevægelse, om at alle mennesker skal kunne være med, og omkring dogmeatletik, hvor vi får udleveret nogle kort med forskellige genrer og ting, der skal være i vores aktiviteter, hvor vi så kommer ud i skoven og skal udvikle de her aktiviteter med redskaber og ting fra skovområdet. Det er rimelig udfordrende, og vi får en god snak med de tyske studerende og bliver blandet i hold, hvortil at vi også skal inkorporere det her tilpasset idræt og bevægelse om, at alle skal kunne være med i aktivitet. Det var overall en god oplevelse, og det var en god måde at lære de tyske studerende at kende på igennem de her forskellige aktiviteter og leg. Og vi får leget lidt mere. Så går turen hjem. Vi går en masse trapper og lang distance, hvor vi så skal ud og have en guided tur rundt i byen. Men først fik vi den udfordring, at vi skal snakke med de tyske studerende omkring forskelle mellem dansk og tysk fysioterapi i forhold til praksis, men også uddannelsesmæssigt. Hvis I har spørgsmål hertil, må I komme til os og spørge. Så kommer vi på guided tur rundt. Super spændende. Det er Tysklands ældste by, Trier, så der er meget information og ting at tage ind herfra. I gamle dage der havde byen 4 porte, hvor vi boede ved en af dem, der hed Porta Nigra, og stort set alle facader i gågaden er preserveret, og der er 2 kæmpe kirker lige ved siden af, hvor vi bor, og egentlig meget historie. På den her tur er vi nok gået omkring 20-30.000 skridt per dag, så vi går. Vi holder pause. Vi går noget mere. En fantastisk mandag, og vi glæder os til at se, hvad tirsdag byder på. Og dagen byder simpelthen på, at vi skal op og klatre i træerne og gå på tynde stålwires. Inden vi kunne komme op, blev vi delt i 2 hold, hvor at vi så blev stillet de her udfordringer i forhold til samarbejde, og det var pisseskægt. Det gjorde os i hvert fald hurtigt meget tættere, fordi at vi skal samarbejde en hel masse og kommunikere meget, ellers så vil det hele gå i vasken. Inden vi kom op til stedet her, hvor vi kan klatre, fik vi en masse teori omkring self-efficacy og self-esteem og realisation, om at vi skal kunne sætte nogle mål for os selv ved at være udenfor, og ligesom bruge de mål til at presse os selv og prøve de grænser af, som vi har sat for os selv
ved at skulle eksempelvis op og klatre i højderne, hvis det er, at man er bange for højder, kan man udvikle sig selv også ved at presse den her nervøsitet, angst, der kommer ved at skulle klatre i trætoppene. Og hvis det var, at som person fra holdet fejlede, så ville man gøre det sværere ved de fleste øvelser, for eksempel give den person, der har lavet en fejl, bind for øjnene, selvom det er små fejl. Og hvad der var lidt specielt ved det her med at skulle op og klatre i træerne, er, at vi også sørgede for hinandens sikkerhed. Så vi stod med linen og holdt, hvis det var, at personen ville falde. Så det kræver også en masse tillid til de personer, der står nede på jorden, at man rent faktisk er i sikkerhed. Og så vil jeg ellers takke af herfra og lade jer nyde resten af videoen. Ja, tak. Det er naturligt habitat.